Den der. Ja. Det er fedt. Okay. Det er et overdrevet svedigt nummer. Prøv skulderen. Yes. Det er lang tid siden, jeg har hørt John. Ja. Og paradokset er, de hedder Justice. Og hvad er det, vi skal have? Det er sgu da ikke noget paradoks. Hvad? Nej, men altså, det er sgu da, altså, retfærdighed, mand. Ja. Det er perfekt. Ja. Ja, det er timing. Det er kraftet med timing. Det er kraftet med timing. Ja. Er du klar? Ja. Sker det nu? Skop. Ja, for helvede. Det er fedt, ikke? Okay. Det er det, der kommer til at ske, når man stjæler din telefon. Ja. Ikke? Så kommer kavaleriet. Så kommer vi med hammeren, du. Så kommer kavaleriet med hammeren, Så ikke? kommer vi med den store hammer. Så kommer retfærdighed. Ja, jo. I en Tesla. Retfærdighed i en Tesla. Det er sindssygt.